Og så er vi tilbage igen ned fra kultur- og idrætsdagen. Og idræt, ja, det er jo faktisk noget af det, vi skal lige præcis nu, fordi nu går natløbet i gang lige om ganske, ganske få minutter. Tak, Klaas. Det her natløb, det er en tradition. Hvad er det for en rute, de skal ud på i aften? De skal ud på en god rute, både over i Dybbel, men samtidig også op i gågaden. Op og have det hyggeligt, op og løbe, hvor de kan se hinanden. I bund og grund have en god aften, et godt løb på 5 km. For det her, det handler jo i bund og grund ikke om at komme først, eller hvad? Det her, det drejer sig i bund og grund om at være sammen. Det er foreningslivets DNA, det er sammenhold, det er det, vi ser i aften. Vi ser familier, vi ser skoler, vi ser Ulkebøl Skole med det største hold på 210 elever. Fantastisk, de er sammen, de har det sjovt. Hvem havde der arrangeret løbet her? Løbet er arrangeret af Dybbel Idræts- og Ungdomsforeningen. Vi har fået en ny sponsor i år, som er bruger af Sparekasse. Fantastisk. Og vi er med til at skabe et godt løb, heldigvis for det, med 1700 deltagere i år. Og alt det, vi gør her, det gør vi i bund og grund for at skabe bedre rammer for den frivillige idræt i Sønderborg. Klaus, jeg ved, du har super travlt. Tak, fordi vi lige var forstyrret dig her. Velbekomme. Et kort øjeblik. Og held og lykke med de 1700 løber. Jeg håber, du får styr på dem. Altså, det er der spærret af og det hele? Jeg tænker, de er klar. Du tænker, de er klar. Der er 80 hjælper derude. Det er godt. Tak skal du have, Klaus. Tak. Phone line, calling out the lights like, man, baby, will I take my life?